har fundet en forskrift på en lineær funktion, der hedder y er lige med ax plus b. Og så er der så de her to punkter i koordinatsystemet, hvor det ene hedder p og det andet hedder q. Og for at finde ud af, hvad p er, så bruger man den her ligning herop, og for at finde ud af, hvad q er, så bruger man den her ligning. Og vi kender ikke, vi ved ikke, hvad a og b er i ligningen, så det er det, vi sådan skal prøve at finde ud af. Og vi starter med at finde ud af, hvordan man finder ud af, hvad a er. Og der vil vi så trække de her to ligninger fra hinanden, og derfor har vi skrevet y2 minus y1 er lige med ax, eller a gange x2 plus b minus parentes ax1 plus b. Og vi vil gerne fjerne parentesen, og derfor ganger vi ind i den, og derfor bliver overtegnet ændret fra plus til minus. Og da der står plus b minus b, så bliver b bare automatisk fjernet. Og så vil vi gerne hernede have isoleret a, så det kommer til at stå alene. Og derfor sætter vi en parentes her, som vi så dividerer med x2 minus x1 hernede, og det gør vi så også på den anden side. Så derfor kommer den til at hedde a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Okay, vi skal finde ud af, hvad b er, og det gør vi ved at skrive den her ligning op. Og vi ved, hvad y1 er, så ved vi, hvad a er og x1 er, og vi kan bare finde ud af, hvad b er. Og det gør vi ved at isolere b, og så ser vi så y1, og så minus ax1 på den anden side af lighedstegnet. Fordi at her står rigtig plus, og så minuser vi for at få det her væk, og så sætter det her op på den anden lighedstegn. Og så står der så imod b. Og så det er det faktisk bare skrevet anderledes til nogle domain. Det er det nemmest, anderledes fordi det er det nemmest. Og så skal vi bare finde ud af, udregne det her, hvis man har nogle tal, har det ikke, og så finder du så ud af, hvad b er.